sidder vi her med et team, som der har fået deres første laks, som gerne lige vil forklare, hvordan gik det til? Jamen, det sker, Brian Hormann, han får laks på altid. Det er altid ham. Altid hans side. Og han koster rundt med mig. Jeg nælder det. Og han koster altid rundt med mig. Han er kaptajn, jeg er styrmand. Og jeg... det er alt for senopsat der. Det går slet ikke. Du bliver nødt til at tage den uofficielt. Hvor er det, der gik i dybt ølkassen? Sådan er reglerne. Jamen, du har slukket nu. Nej, der sker det, at Brian han hiver fisken ind, og jeg straks så skal jeg til at række stænger af, og det er lidt nyt for os, så Brian han begynder bare at koste rundt med mig, og der blinkede på det ene stang, det sidder 10 meter fra båden, så får jeg bare at vide, at jeg skal kaste stangen og begynde at hive en ny stang ind, fordi at der er jo panik på. Ja. Ja, der var også lidt buler på vandet, som der drillede, ikke? Jo, men vi klarede den, og vi fik den i land. 5,1 kilo. Så man har danset polka. Det kan jeg se. Og der var polka på hele båden. Og så skal vi herover, der skal vi i gang med Lima og Grizzly og No Fish. De skal i gang med at konkurrere mod hinanden i et eller andet tv-køkken, halløj der.